Ja? Scheiner, du nok. Du pænder hans røn på den anden. Er den grim? Jeg tror, jeg skal tage den på. Nej, nej. Den er fin. Åh, for helvede! Ej, altså, du bløder alt muligt. Er du heroppe? Jeg er heroppe. Mormor kunne være heroppe. Jeg er heroppe. Det var da højt. Hej så alle sammen. Velkommen til den her video. I dag, der sidder vi simpelthen med Just, eller Rebecca. Nej, skal du gøre det? Skal du gøre det hver gang? Skal du gøre det hver gang? Ej, vi sidder selvfølgelig her med Rebecca, Charlotte, Dale. Vi er sammen i dag, og hvorfor er vi det? Det er jo fordi, at vi skal lave noget meget frækt. Nej, det vi altså, skal i dag... der er en grund til, at vi har det her. Det er fordi, vi skal lave Touch My Body Challenge. Ja. Og så skal vi så bruge det her til her rundt om bind for øjnene, ikke? Vil du forklare, hvad det går på? For eksempel så siger vi lige, at han får bind for øjnene. Og så, skal og så giver han mig sine fingre, og så skal jeg putte den sted på min krop. Kan han som gætte, hvor på kroppen hans fingre er. Så det er det, vi gør? Ja, jeg ved, jeg synes, du skal have bind for øjnene. Ja. Så lad mig gøre det for dig her. Pas på mit hår, jeg har lige sat. Hold op. Overhovedet ikke. Okay, min hjerne blev presset ud gennem altså, min næsebord. Vi tager 5 forskellige body parts. Og man har et gæt, og hvis man gætter forkert, så er det selvfølgelig forkert. Ja, den der får flest forkerte, skal han straffe. Det kan I se til sidst i videoen, hvad den straf er. Og det er helt vildt mærkeligt at snakke til et eller andet, når man ikke kan se noget. Okay, jeg skal bare have mine fingre fremme, okay. Så skal du gøre et. Ja. Hvad var det? Ah, det var godt. Ad, det var godt. Ej, det skal du ikke sige. Skal du lige mærke den igen? Jeg får det kommet igen. Ja, okay. Det er dit øjenæble. Ej, hvor er du? Er det ikke det? Nej. Mit øjenæble, tror du, jeg vil putte dit fingre? Dit klamme fingre i mit øje. Jeg har lige været bad og vasket fingre. Er det vil du godt holde op med det der? Nej, det var en forkert til. Fuck, yes. Ba. Det var min tunge. Ja, det var din tunge. Selvfølgelig var det din tunge. Det var bare mit andet valg. Ja, andet forsøg. Haha, det er en albu. Ja. Fuck, det var meget, meget hårdt. Det føltes som sådan en rå sten. Det er sådan lidt elefantskin, sådan med ens albu, ikke? Det er fandme underligt. Men det var mega hård, så jeg tænkte sådan, det er et eller andet klamp, det her. Ja. Tredje omgang. En rigtig. Nej. Hvad er det, du laver nu? Før den lidt ned. Du kan mærke, at du den ned, at du rejser dig op. Ej, det gjorde du bare ikke. Ej, det gjorde du ikke. Den skal lige mærke igen. Det ved jeg sgu da ikke snart, om jeg tør. Ej, okay. Nej, det gør du ikke. Vi laver video, mand! Hvad er det, Jens? Hvad er det? Det er din patter. Ja. Okay. Er du klar? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, hvor du ellers skal finde på at putte mine fingre hen, altså. Hvorfor siger det sådan en lyd? Hvorfor siger det sådan en lyd? Det er sådan, det er meget mærkeligt. Hvad var det så, Jens? Hvad var det? Det ved jeg da ikke. Altså, jeg synes, mine første tanker var sådan en aberøv, eller det er fordi, den sagde sådan... Ja, jeg hørte det. Jeg gætter noget. Jeg aner det ikke. Bare et sted på kroppen her. Dit øre. Det er forkert! Det er altså sådan mellem mine tæer. Nej. Er det rigtigt? Nej. Det er rigtigt. Lige mellem min store tog, men jeg ved ikke, altså... Og det er ulækkert, mand. Prøv lige igen. Der kommer sådan en lyd der. Det gør der altså ikke. Som om der er et eller andet, der... Fordi det der skal du lige have fået fikset, men i fødder er det altså klamt. Okay, undskyld. Du har flyttet. Du har flyttet fødder. Du har flyttet fødder. Jeg synes ikke, jeg har. Jeg kan ikke se dem, så jeg forestiller mig dem bare. Og inde i mit hoved er det meget flot. Åh, tak. Nå, okay, hvad var det? To rigtige ud af... Ja, så er det så den sidste nu. Ja. Number 5. Den helt store. Er du klar? Hvorfor er det så svært? Jeg fatter det ikke. Jeg ved det ikke. Det er jo fuldstændig mærkeligt, det der. Altså, hver gang der kommer sådan en hak, så tror jeg, det er en røv eller et eller andet. Har du en røv i hovedet? Er det din læber? Det er det, jeg ved ikke. Nej. Er det det der, mit gæt? Nå, jeg har sagt nej, så... Ja, så er det jo så ikke mit endelige gæt, vel? Altså. Det er da rigtigt, ikke? Det er læber. Nu prøver du at trick mig. Jo. Hva? Nej. Hvad er det så? Det er jo min hage. Jeg lavede den bare sådan som en dobbelthæk. Ej, ad. Ja, jeg har set meget charmerende ud på kameraet. You are welcome. Du klarer 2 ud af 5, eller hvad? Ja, hold op. Det er da skræmt, det her, hva? Jeg sagde skræmt, så mit jeg ikke. Min øjne, mand. 2 ud af 5 rigtige fik jeg. Nu er det Rebeccas tur. Nu har du bindt for øjnene. Og... okay, hvad er det? Okay, er du klar? Ah! Så stille. Du vil ikke se noget, vel? Kan du godt se noget? Mange fingre har jeg her. Er du klar? Dine fingre. Fuck! Hvordan vil du finde det? Og du gjorde sådan her, eller noget. Ej, det var ikke! Ej, mand! Okay, er du klar? Ja.
Du skal ikke gøre det ud på spidsen. Jeg kan ikke mærke ud på spidsen. Du skal gøre det her. Det er et eller andet sådan, det ansigt. Er det en hage? Nej, det er ikke en hage. Det var panden. Nej! Og kæft, du er dårlig. En fejl med to. Du er en rigtig. En fejl. Jeg kan stadig nå det. Ja, du har rimelig gode chance for at nå det, Kat. Okay, er du klar? Den her finger. Mm. Den kommer op et sted nu. Er afgørende. Og den kommer op et specielt sted nu. Okay, er du klar? Ja. Jeg kan godt lide en god bøf. Ad, det er din armhule. Ad, det var helt vådt. Jeg vil gerne have til at røre et eller andet klamt sted. Ad! Det er jo en god mand. Slap dig. God duft. Mm, det dufter faktisk godt. Ja, ja, du er altid godt. Hvad vil du vise? Hvad du vil? Hvor er henne lige nu? Men du må stoppe, stoppe. Så har jeg jo ikke lige så mange som folk. Vi er på samme point nu. Og sådan får en til rigtig. Så vinder du. Strossen. Jeg gætter på det, din lever. Er det rigtigt? Nej, det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Er det rigtigt? Det var lige imellem min hage og min læber. Nej! Okay! Hey! Jeg skal have straf. Lige har resten. Ja, ikke. Okay, hold den her. Så hvis du sætter dig på min fingre, jeg synes, jeg kan høre det. Ja. Det er meget bekymrende. Det kan være, du gætter det. Elias! Ja. Nej, men jeg ser ikke det her som en straf for dig overhovedet. Kamera. Jeg synes bare, at du skal vide, at du har vundet. Okay, er du klar? Okay, nej, okay. Okay, kom med det. Nu har jeg vendt mig om. Nå, ej! Nej, det er ikke. Nej. Dit inderlov. Nej! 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 Hvad er det der? Det var lige røv med min nemse. Nej, nej, okay, det kommer ikke ind. Det er den sidste. Den sidste, er du klar? Kæft, det er jo mega blødt lige der. Jo, du er klar, hvor jeg står. Hey, det må du ikke! Det må du ikke! Du snyder! Du er diskvalificeret! Du er diskvalificeret! Du må ikke røre alle mulige andre steder jo! Du må kun røre der, hvor jeg peger på dine fingre, hvor du må røre jo! Så ved du godt, hvor det er! Jeg havde jo gættet lige her, og så var jeg færdig jo! Selvfølgelig har du du har vundet alligevel jo! Wow, der er lyst, tegn! Ja! Ja! Er du sur, fordi du er tabt? Nej, jeg er ikke sur! Jeg er bare irriteret over dem, der ikke kan finde ud af at holde reglerne, ikke gør det! Du har vundet! Yeah! Du har vundet! Hun vandt jo alligevel jo! Oh. Så! Okay. Jeg er værd i mine øjenlipper. Det vil altså sige, at Rebecca har vundet med 1 point. Nu vil Rebecca gå ud og finde et eller andet ulækkert, jeg skal spise. Du skal spise sampe. Oh, hej, min lille skat. Oh, hej, min lille skat. Ja, spis ham. Ja, spis ham. Her. Bare lidt på her, ikke? Altså, toast, ost her. Mums. Ja. Yeah. Yes, baby. Og så klapser vi den sammen. Det er det bare. Hammer ligger ud. Lige til at putte i munden, hva'? Jeg synes, jeg har været sød mod dig. Synes du det? Jeg ved ikke, hvad det er jo. Og når du siger sød, så... En lækker klap sammen til dig her. Skal vi prøve sådan en gæt? Er det tzatziki? Jeg f***ing hader tzatziki. For helvede! Jeg prøver virkelig sådan at, du ved, blande det søde med det søde. Jeg tror aldrig, jeg smagte tzatziki i mit liv, men det er noget, jeg i hvert fald, jeg ved, jeg ikke bryder mig om. For sådan, for godt ind sådan i midterstykket, ikke? For appetit. Elias. Så. Jeg hader også noget her. Bare ikke kan bryde selv til at gøre det. Det er sikkert ikke så slemt. Slip kan det være, hva? Ej. Ej. Eftersmagen. Eftersmagen er ulækker. Ej, det gør du ikke. Mener du det? Jo. Åh, din lille gris. Ja, du er. Du skulle forestille dig, at det var en ulækker mad, eller hvad? Det sjove er, at den smagte faktisk ikke så ulækker. Nej, det var faktisk ikke så ulækker. Nej, det... Yes, det var egentlig Touch My Body Challenge. Yeah. Tusind tak, fordi I har set med. Og så har vi faktisk lavet en video over på Rebeccas kanal. Yeah. Som I kan hoppe ind og se. Det er en Would You Rather. Hvilket er en idé, som Rebecca har fundet på. Og har lavet til at starte med. Så det er faktisk Rebeccas video-idé. Det var sådan, at folk bliver bevidste om, at det faktisk er dig, der har lavet den. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Hvis I kunne lide den her video her, så jeg vil gerne smide et like på den. Kæmpe like. Og så op ind og se Rebeccas video. Der har vi lavet en video også. Hvis du vil se mere til mig og Rebecca og Oscar, så ligger der link til Snapchat, Instagram og Facebook. Det hele står nede i beskrivelsen. Men lad os bare sige tusind tak, fordi I har set med. Vi ses.